hvor du kan holde faktisk bare. Ja. Ja, okay. Du rammer faktisk bolden op i toppen. Jeg ramte! Jeg dør! Okay, jeg lever stadig. Du fik mig ikke. Ej, se noget fint græs. Jeg rev ud over igen. Ow. And this is how you do what is called a glidende tackling. Stille det telefon der. I want to do a glidende tackling. Are you ready? Her. Du tager lige bolde. Er du klar? Nej, jeg er ikke klar. Hjælp! Jeg er ikke klar! Hjælp mig! Okay, du er ikke klar. This is jeg skal tage dansk. Det her er et målmandskast. Nej, den er der. Giv mig den. Giv mig den. Ja. Ja. Yes, jeg lever stadig. And this is what you call a hovedstød. Du ved, når målmanden de ligesom sådan tager et straffe eller frispark, og så du står der helt alene, bolden er henne med, og målmanden ligger nede på jorden, og du ved ikke, hvad du gør. Det hedder rebound. Så skal man bare skyde tilbage, ligesom det her. Anja!